så netværket på MBA'en er en helt unik del af det at tage MBA'en. Og jeg tror også, det måske var en af de ting, jeg ikke rigtig havde regnet med, at jeg ville få som en del af MBA'en. Fordi som ingeniør, så tænker man jo på det pensum, man skal igennem, og de opgaver, man skal skrive. Og så sidder man i en klasse med nogle andre medstuderende. Men jeg synes alligevel, det forum, der er, og den fortrolighed, der er i klassen, gør, det bliver en helt anden læringsoplevelse, og man bygger ligesom på hinanden, så hvis en har en oplevelse fra sit arbejde, kan vedkommende dele den i fortrolighed i løbet af undervisningen og få feedback, og man kan... Altså man snakker om nogle ting, som man ikke vil snakke med sine kolleger om, nogle problemstillinger, som måske er svære, og som man ikke rigtig har den samme fortrolighed på arbejdet til at adressere. Så den der fortrolighed, man får bygget op meget hurtigt på MBA'en, har været ret unik. Også fordi vi er på studietur sammen. Og er, man lider sammen. Bruger rigtig meget, man kommer meget, meget tæt på hinanden på meget, meget kort tid i forhold til, hvad man gør på en arbejdsplads. Selvom man også kan have virkelig gode netværk på sin arbejdsplads, så kan det der MBA-netværk virkelig noget helt andet.